Ja, den er ikke begyndt nu. Nu. Hej, jeg hedder Jones, og jeg er tilhænger af krig, fordi ellers var der aldrig været noget, der kom i fjernsyn på noget sådan et tidspunkt, andet politik og sådan noget. Plus, at mine penge er trygt investeret i klyngebombeindustrien, så det vil være stik mod mine interesser at støtte Dansk Røde Kors. Tak.